So given the recent home form as well, coming into this, marginally less expected. In recent times, these two nations, the last 5 meetings assert themselves for the Spanish players coming in to be able to exactly how to lead his side under pressure in the big than on the bench. Beautifully. Suspension. He's in for Diogo Dalot, who scored twice against the Czechs on the Koke, skippering Spain of Portugal. And away we go. Men der, hvor han altså især har hentet, det er på midtbanen. Det var altså de 3 Barcelona-spillere i lørdag. Ronaldo, og så er der nok offside. Ja, der kommer flaget op i anden omgang. Det er altså ikke specielt godt. Her er det Morata, der skiller sig dårligt af med den. Og det lykkedes de vel med at gøre det ikke det. Den kommer ikke op i første omgang. Der kommer så afslutning, og så kommer flaget. Lidt forsinket offside-flag. Ja, for man ved jo aldrig. Rodri ud mod Ferran Torres. Tabte den til Frankrig. Portugal. Nu skal lige passe på. Det ser det mærkeligt ud i det portugisiske forsvarsspil. Mulighed for spanierne til at komme foran tidligt. En stor chance for Pablo Sarabia. Til Nuno Mendes. Og spiller den ind i feltet. Det er lige klar. Ja, så skadet i øjeblikket. De startede begge to inde i lørdags, men nu altså helt uden for truppen. Soler spiller endnu mindre end Sarabia, efter han skiftede. Det er 8, hvor det er Rodri, der spiller den bagerste midtbane. Bolden. Jeg kan nærmest ikke erindre, at Bruno Fernandes overhovedet har været i bolden. Selvom de har et hav af spektakulære offensive spillere, så er han jo heller ikke en mand. Fra spanierne. De tænker, at det er spanierne, der skal spille ud. Cancelo. Konstaterer, at han lige nu er nummer 2. Dårlig aflevering. Ja, det var en vanvittig god forsvarsaktion, og så er der så frispark til ham. Offside må det være. Alvaro Morata. En godt indlæg af Cancelo. Mulighed for Portugal. Det er afslutningen. Stor chance til William Carvalho. Bruno Fernandes. Ruben Neves lægger ind til skud. Ruben Neves, det er godt sendt afsted. Fra Villarreal. Fin bold. Han spiller frem til Morata. Bruno Fernandes og hjørnesparket. Tester United efter en urolig sommer. Mere vågen af Simon Kapper, Soler kan ikke komme på den. Ronaldo, frispark. Det går af Guillermo advarsel. Første kort for Atletic er lige vendt tilbage fra en skade, og derfor ikke udtaget. Shota kan afslutte første gang, tager den ned. Shota, stadig Shota. Kan ikke få plads til skud, så kommer den så til sidst. Der er han, hvor man skal være, Unai Simon. God detaljer. Helt er på plads. Godt forsvarsspil. Ja, det er duet. Ja, det var simpelthen ikke, fordi det var nogen særlig. Cancelo. Kommer han i problemer igen. Cristiano Ronaldo kan ikke komme ind foran Rodrigo Hernandez. Simpelthen har mistet bolden i prekære situationer. Og lige ved, den kan blive farlig. Han er oppe at hænge. I overlæggeren den 23-årige Diogo Costa. Prøver at løbe dybt. Får den der, Cristiano. Og prøver at lægge den tilbage til Shota. Mange spillere på det gruppe, der skal spilles færdigt her i aften. Der er skiftet ud. Det kan du gøre klogere på, Morten Klintberg. Og så vil Luis Enrique helt åbent. Begået. Ja, Bernardo Silva advarsel. Til teknikeren fra Manchester City. Carvajal. Shota kommer afsted, holder Carvajal væk. Der kommer Cristiano Ronaldo. Det er godt målmandsspil af Unai Simon. Med en lang bold, men lige til Nuno Mendes.
Smart bold, han spiller frem. Favorit til at erstatte ham. Det er det. EM-finalen 2016, ja. I 100-års jubilæet. Carvalho Europa. Shota. Frispark af Carvajal. Ja, det er helt rigtigt, at Her kan de jagte en scoring. Soler lægger ind til skud. Carlos Soler langt over mål. Ja. Det er den, der lige løb ind under udskiftningsbænken. Shota er vigtigt indgreb af Rodri. In this place. Neves back to entry of Barcelona with the corner. It's a good delivery. Morata was. They need a goal. Canced away only as far as Gavi, who leaves his mark. Ferran Torres. Pedri, Ferran Torres. Så er det hensigtsmæssigt at være så forsigtig i sin tilgang, som han jo er. Derovre kommer William Carvalho. Får den taget til sig, lægges tilbage, og så er det en stor chance, som bliver reddet lige ind. Foran stregen var det Carvajal, der kom i vejen. Ja, det er Morata. Morata afslutter man lige på Diogo Costa. Cristiano Ronaldo ligger her. Cristiano Ronaldo kan gøre det. Stor mulighed for Cristiano Ronaldo. Som er decideret. Vi kommer ind i Europa og ud til netop indskiftet Williams. Williams afslutter. Men den har han styr på Diogo Costa. Jeremy Pino. Carvajal. Derovre ligger Williams. Sætter ind foran, og så kommer målet 1-0 til Spanien.